Ja, vi skal køre ind til lufthavnen. Nej, det skal du ikke. Det er først på tirsdag. Som jeg sagde før, vi skal bare være chauffør og have hende ud til Kastrup, ikke? Uanstændigt. Det er, hvad det er. At I bare kommer her og henter hende hjem i utid, så I kan undgå den der demonstration og pressen. Det er jo for hendes egen sikkerheds skyld, ikke? Så du står der og snakker om hendes sikkerhed, mens du sender hende direkte til Syrien. Jeg ved bare, at vi er blevet bedt om at køre hen og hente Aida til lufthavnen. Sig mig, hvad er du for et menneske? Vi skal videre nu, ikke? Ja. Du følger bare ordre som en onkel Tom. Beklager, men jeg er nødt til at være sikker på, at jeg har forstået, hvad det er, jeg siger. Hjerneblødningerne, de var alt for voldsomme. Der er ingen aktivitet længere. Jonas trækker kun vejret på grund af respiratoren. Det kan sgu da ikke være rigtigt. Jeg forstår godt, at det er en svær besked. Jeg vil ønske, at jeg kunne fortælle jer noget andet. Vi skal nok gøre alt, hvad vi kan for at hjælpe jer igennem det her. Vi skal overhovedet ikke have jeres hjælp, det kan jeg godt fortælle dig. Når I er klar, så slukker vi for respiratoren. Ja. You know I bought a new dress for Ruben's bar mitzvah. Yeah? Is that a sexy one? No, not sexy. Of course it's sexy. I bought it. If she wears it, it's gonna be sexy. Holger Rasmus Gregersen, det brev, du modtager nu, er din bortvisning fra Eriksholm Kostskole med øjeblikkelig virkning for gentagne brud på skolens reglement. Smider I mig ud? Det er noget, jeg skal sige. Det er, at du bliver vejledt i forhold til doseringen af din medicin. Der er nogen, der skal trappe lidt ned, eller nogen skal helt skifte præparat, da der kan være en øget risiko for fosterskade under graviditeten, når man tager psykofarmaka. Ja, men det tror jeg faktisk ikke bliver noget problem, for jeg tager slet ikke medicin mere.